glimrende move af Horsens. Korte går ind foran mod Mensah. Gartenmann clear lige netop i tide. Michael Nure får hjælp af Ramon også i presset. Sikke en arbejdsindsats. Ja, fin genpres af Ramon her. Han fortsætter ufortrøden sit løb. Og det gør faktisk, at Sønderjyske bevarer. Simon Poulsen i en fin position. Poulsen! For alligevel snørket den over til sit vesterben og mellem venner og fjender for en lagt over. Mulighed. Den her gang 3 mod 3. En af de bedste, de har haft i Sønderjyske lejren. Sinkernal har Gregor Jakobsen med. Gregor Jakobsen med en super afslutning. Fuldstændig klassisk, klinisk afslutning. Han ligger den over det lange hjørne. Meget kreativt. Kvist igen, og så er det til os! Ja, og det var lige det, vi nævnte. Det, hvor det skal komme, det er på de her standardsituationer. Den her går Thorsten fejl af. Sinkernal klemmer sig igennem. Sinkernal! Kæmpe redning af Jesse Jordanen. I en kamp. En af de lavere engelske rækker. Milic kommer igen, og det er der! AC Horsens får scoret til allersidst. Og ikke clear situationen. Går galt her af bolden også. Prøv at høre, det er vanvittigt. Vi må bare snart sige, at Sønderjyske har et kompleks for at smide kampene væk i slutminutter. Endnu en gang i overtiden.